I dag er der kun ganske få mennesker, som bor fast på Hirsholmen. Livet går sin stille gang, og man har god tid. Jeg får chancen for at se en typisk færøsk robåd, som en af øens faste beboere har bygget til sig selv. Båden er utrolig flot bygget, og man ser tydeligt, at bygherren ikke har overladt noget til tilfældighederne. I det hele taget får man hurtigt det indtryk, at de faste beboere på Hirsholmen i dag er glade for håndværk, herunder kunsthåndværk i forskellige størrelser. Efter vores lille tur rundt på øen, er tiden nu kommet til, at vi skal forlade havnen igen. Vi har kurs mod den position, hvor vi skal ud og dykke. Det er en position, som ligger cirka 15 minutters sejlads sydøst for hovedøen Hirsholm. Det er her, vi finder et af de flotteste rev. Og nu mangler vi kun at få klargjort vores dykkergrej. Det sker faktisk hver gang. Hver gang jeg skal følge torvet ned. Man ser ingenting. Man ser blot torvet, som fortsætter nedad i det grønne ingenting. Ankommet til bunden, starter vi med at kigge ind i Ragnars brækker. Det er her fiskene plejer at gemme sig, og det er her chancen for de største naturoplevelser findes. Der er en kolossal mængde fisk på Hirsholmene, og småfiskene har gode betingelser for at finde både mad og beskyttelse mellem Ragnars brækker i sandstensformation. De helt små fisk samler sig i stimer. Det er deres måde at beskytte det enkelte individ mod rovfiskene. Det overraskende kan ske. Prøv at lægge mærke til kloen fra taskekrabben, som kommer i baggrunden. Selvom taskekrabben har en hård skal, så er også den glad for den beskyttelse, som revet giver, og man ser dem ofte, at de gemmer sig i små huler.
Den virkelige attraktion for os som dykkere er dog de steder i revet, hvor man kan svømme ind i revner og sprækkerne. Det er altid spændende at se, hvad der gemmer sig inde i mørket. Med vores lygter skræmmer vi en troldkrabbe. Den havde søgt ly i mørket. Troldkrabben er en sand mester i camouflage. Havde den besluttet sig for at ligge helt stille, var det ikke sikkert, at vi nogensinde havde opdaget den.